her fra Green Creative, fordi at vi gerne vil vise verden, hvor let det er for 3D-printede ting i det her bionedbrydelige plastmateriale PLA, som er udvundet af majs eller sukkerroer og kan bruges igen og igen. Som er lavet i det her faktisk bæredygtige guld, som kommer fra et mineprojekt i Colombia, der hedder Oro Verde, hvor det er udvundet uden brug af kemikalier og i henhold til fair trade principper. Så gør vi så lokalt i Ghana, som er en del af sådan et projekt, hvor man fokuserer på bæredygtig transport og på at udvikle ressourcer lokalt i et land.